Hej, jeg hedder Maria Schmidt, og jeg er musikterapeut. Jeg arbejder i Varde Kommune. Jeg ser hver eneste dag, hvordan musik er med til at skabe nærvær og fællesskab. Jeg vil rigtig gerne synge en sang med jer. En sang, som jeg har valgt, fordi den emmer af sommer, sol og fællesskab. Det er sangen Mormors Kolonihavehus. Og jeg håber, I vil synge med, og I skal endelig ikke holde jeres bord tilbage. Far han griner, og mor hun kurer. Det er fridag, og vi er sammen. Solen skinner over sorte damme. Det var et liv i sus og dus i mormors koloni. Have hus, ja, i mormors koloni have hus. Og huset er grønt, det hedder Bella Vista. Vandet koger, primusen gnistrer. Haven og tapetet blomstrer rødt og grønt. Og himlen er blå, og livet det er skønt. Det var et liv i sus og dus i mormors koloni. Have hus, ja, i mormors koloni have hus. Fætter Frede viser Frida, at han kan stå på hænder. Valgte vi også, men han taber sine tænder. Mormor siger, musik skal vi have. Og hun henter sin harmonika. Det var et liv i sus og dus i mormors koloni. Have hus i mormors koloni have hus. Og solen går ned, og vi kører hjem. Bag byens silhuet titter stjernerne frem. Rådhusets klokker slår til tiden, og det har de gjort mange gange siden. Det var et liv i sus og dus i mormors koloni. Have hus, ja, i mormors koloni have hus. Det var et liv i sus og dus i mormors koloni. Have hus, i mormors koloni have hus. Ja. Yeah. Tusind tak for sangen. Tak fordi I sang med. Her til sidst der vil jeg komme med en anbefaling og et godt råd. Philip Faber, han er tunet ind over skærmen på Danmarks Radio her under coronatiden og sunget fællessang sammen med os. Jeg vil anbefale jer, at I fortsætter med det her efter coronatiden. Find et tidspunkt, et fast tidspunkt, og gør det til et ritual. Og gør det hver eneste dag, så det bliver til en vane. Der er utrolig mange fordele ved at synge en sang. Det at synge, det stimulerer hjernen bredt. Og det er også med til at bevare sprogfunktionen længst i et demensforløb. Når vi synger en sang, så smitter musikkens puls. Det vil sige, når vi synger en rolig sang, det kunne være i skovens dybe stille ro, så smitter den rolige puls, sådan at vi også bliver rolige indeni. Hvis vi synger en mere energifyldt sang med et frisk tempo, så kan vi opleve at blive vitaliseret og få et øget energiniveau. Og derudover så har musikken en meget tydelig ramme, der er meget struktureret. Der er et tydeligt signal, startsignal og slutsignal. Og det kan være med til at give overblik og give os en følelse af, at vi mestrer noget. Og en øget grad af selvkontrol. Og det er noget, der i særlig grad er vigtigt, når der er tale om demens, fordi man netop som demensramt oplever så mange tab.
Så øget grad af mestring og selvkontrol er noget af det, der er vigtigt. Og sidst, men ikke mindst, så det at synge, det er jo en fantastisk smuk måde at mærke fællesskab på og være sammen på. Og igen også noget, der kan være svært på anden vis, når der er tale om demens. Så fortsæt med at synge. Gør det til en vane. Syng en sang hver dag. Tusind tak for nu.